Hej, jeg hedder Peter Dejgaard, og jeg har mange penge, jeg går lige at sniffe coke på fredag. Good position for trækken. Jeg tror, at grinder skulle ligge sådan her. Det er fedest. Ja, selvfølgelig gælder det om at have skoene strammet godt op, så de ikke falder af undervejs. Så kan man godt komme til at skade, især på store quarterpipes som det her. Jeg vil klart råd til at øve jer på nogle mindre til starten. Okay. Først så tager du dit boarding. Sådan her i hånden. Helst sådan her faktisk, det gør det lidt bedre. Starter med at tage bagerste fod på. Sætter du forreste fod på. Lige sådan der. Så bagerste fod på talen. Så tager du bare fart på. Og så siger man bare lige rebail. Jeg skal nok skubbe dig, så slipper du godt push. Er du klar? Ja! Federe var det heller ikke, vel? Det var alt for i dag. Husk at like den her video og subscribe.